gøre ved det? Jeg bor til leje hos mor. Jeg bor til leje hos mor. Hun har masser af rynker. Det knirker, når hun synker. Hvad skal man gøre ved det? Man skulle se ud som ham der rockhusseren. Men jeg hedder Knud, er lavet af Gud, så jeg ser almindelig ud. Jeg er en kedelig Knud, og jeg kommer ind, går blomsterne ud. Jeg har fundet en pige, villige, kedelige. Hvad skal man gøre ved det? Man skulle se ud som ham der rockhusseren.